Kasper Henriksen, dig og Mads Konrad, I vinder jeres stubel i dag. Vil du ikke fortælle lidt om kampen? Det er sådan lidt rodet kamp, synes jeg. Der er ikke så meget organiseret spil i starten, og det bliver sådan lidt slåskamp. Vi får sådan en time midt i første sæt, og så får vi slået et hul, og så vinder vi med 16, tror jeg. Hvad er det, der gør, at I får slået det hul? Vi får lige nogle gode, får lavet gode modtagninger og nogle gode server, så vi får vundet en hurtig point inden for de første tre bolde, og så slår vi det hul, og så lukker vi sættet, og så rykker vi bare frem. I andet sæt, der taber I så faktisk forholdsvis stort. Ja. Kan du fortælle lidt om, hvad der sker der? Jamen, der kommer Christian og Jimmy så i stedet for til at serve rigtig godt, og vi kommer rigtig skidt ud af de første tre, og så sidder de ret meget på, at de står langt frem på banen. Og lægger et stort tryk på, som vi ikke rigtig kan komme ud af. Så kommer vi stort bagud, og så slår vi lidt op i banen og får ikke rigtig så mange point, som GQ har fået. Og så, jeg tror, vi vælger at se lidt frem mod tredje sæt, for at ligesom være klar til det. Ja. Og hvad gør så, at de vinder tredje sæt? Jamen, der bliver det jo tæt frem til, jeg tror, der står 11-9 ved pausen. Igen, det er meget sådan inden for de første tre, og der bliver sat så meget. Så får vi to nemme, og kommer hurtigt foran 13-9 på den anden side, og så spiller vi et par dueller, som vi vinder. Og så fører vi 15-9, og derfra er det som om, at filmen knækker lidt for dem, at der har de ikke rigtigt det, der skal til at lukke hullet. Så, så vinder vi med, vi skal ikke 11, tror jeg. I vinder også holdkampen i Golden Set. Hvad betyder det for holdet, at I faktisk også på en lidt skidt dag går hen og vinder? Jamen, det er jo selvfølgelig fedt. Det er jo også, det er også fedt, at vi kan styrke dameloppen lidt, så vi vinder dem, når vi er tabt i den ordinære kamp. Vi har selvfølgelig sat næsen op, efter vi skulle have 3 point. Men uden anden og med Janne, der ikke måske spiller sin bedste kamp, og så godt spiller så godt. Men vi taber nogle kampe, som vi måske ikke skulle have tabt, så er det selvfølgelig tilfredsstillende stadigvæk at kunne slå Gentofte og også vinde en Golden Set. Det er jo altid fedt. Tak skal du have. Velkommen.